Pænt goddag, og velkommen til den her video, min første YouTube-video i 2023. Hvad så? Jeg håber, at I er kommet rigtig godt ind i det nye år. Skål i kaffe. Hvis man gerne vil i gang med at lave musik, så er der måske en lille misforståelse. Og det er den her forestilling om, at man skal ind i et stort, kæmpe studie, der koster kassen at leje hver dag. Det er selvfølgelig også mega fedt, hvis man har råd til det. Men man kan nå rigtig langt med et hjemmestudie. Teknologien den gør nemlig, at man kan få tingene til at lyde rigtig godt for forholdsvis få penge. Det første, som er det vigtigste i et setup i dit hjemmestudie, det er selvfølgelig computeren. Jeg vil råde folk, der gerne vil begynde at lave musik, til at investere i en Mac-computer. Det kan også sagtens lade sig gøre på Windows. Det er i virkeligheden lidt en præferencesag. Kan du bedst lide pær, eller kan du mest lide æble, eller er du bare til ananas? Det næste, der er essentielt for dit hjemmestudie, det er et lydkort. Igennem lydkortet, der kan du indspille guitar, bas. Du kan indspille vokal. Selv der bruger jeg Universal Audio, den der hedder Apollo Twin. Det er et lydkort, som jeg investerede i for en år tilbage, og jeg er super glad for det. Der er også mange i hjemmestudierne, der bruger Focusrite. Det er også super godt. Min opfattelse er, at de to lydkort, Focusrite og Universal Audio, er nogle af de mest brugte lydkort i hjemmestudierne. Jeg har været igennem et par mikrofoner igennem årene. Jeg startede ud med den her røde NC1, som igen er nok den mest almene mikrofon, og som er at finde i rigtig mange studier. Det er også lidt kendt for at være en begyndermikrofon, fordi den er så billig. Jeg har indspillet flere ting, som jeg har udgivet, også igennem pladselskaber, som er sunget ind igennem den mikrofon. Faktisk har jeg på min sang Fool's Paradise, som har knap 900.000 streams, indspillet små bidder derhjemme i min røde NT1. Nu der bruger jeg Warm Audio. Jeg har købt den der WA-14. En opgradering, den er cirka dobbelt så dyr som røde NT1. Den er en kæmpe fornøjelse at indspille med, og jeg synes, den lyder rigtig, rigtig godt. Det er ikke fordi, at det er en mikrofon, der lyder som en mikrofon, der koster 25.000 eller 30.000, men med lidt computerarbejde, så opnår jeg et resultat, som jeg er rigtig, rigtig glad for. De seneste to sange, jeg har udgivet, har indspillet igennem den mikrofon derop. Det er så blevet mixet og masteret eksternt af en rigtig dygtig producer. Det næste er en ting, der er god at have. Det er ikke noget, man skal have. Man kan også bruge høretelefoner, men det er rart at kan tage høretelefonerne af og så bare høre sin musik ud igennem sin højtaler. Og der bruger jeg KRK Rokit 5 og har gjort siden 2013-2014. Ens ører skal lige vende sig til det i starten, og sådan er det uanset hvilke højtaler man bruger. Ørerne skal altid lige vende sig til den lyd der. Når jeg laver mine demoer, jamen, jeg er super glad for dem. Det næste, det er mit keyboard, Alesis Q49. Det er det eneste keyboard, jeg nogensinde har ejet, og igen, jeg har ikke nogen intention om at skal skifte ud, fordi det er super fint. Hvis det skulle være, ville jeg gerne have et keyboard, som har nogle vægtede tangenter i stedet for. Det her, det er i hvert fald 10 år gammelt, det her keyboard. Det var dagens video. Jeg håber, at du synes, det var hyggeligt at se med. Jeg har kun lige rørt overfladen på det her emne, fordi der er jo mange ting, der går ind i det her med for eksempel at indspille. Inde i computeren har jeg et hav af plugins, jeg har købt igennem årene, og der er alle mulige forskellige hjemmesider, man kan abonnere på, hvor man kan hente lyde ned osv. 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 Det er måske i virkeligheden en helt anden YouTube-video. Nu vil jeg i gang med at skrive noget mere musik, og så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag. Vi ses. Oh, yeah.